vi forsøger på virkelig at møde børnene der, hvor de er. Og det er uanset om vi snakker faglige forløb, eller vi snakker tværfaglige forløb, så er det noget med at mærke, hvor er vores børn henne. Forsøg på virkelig at tage de ord alvorligt i vores virksomhedsplan, der siger, at vi skal tage udgangspunkt i det enkelte barn. Jeg kunne så godt tænke mig, at vi havde noget, der hed naturlig læring. At børnene lærte på den samme måde i skolen, som de lærer, når de før de kommer i skole. Så lærer man jo igennem nysgerrighed og igennem leg, umiddelbar læring, hvor der så er nogle voksne, som støtter op omkring det. Den kropskloge, han kan godt lide at røre ved noget, når han skal lære det. Han kan godt lide at røre ved det. Han kan også godt lide at bevæge sig. Og hvad står der her? Han kan bevæge sig i rummet, og endelig så står der også, dramatisere det, man lærer. Hvem af jer synes, I er kropskloge? Så det handler om at blive bevidst omkring sin egen, hvad skal vi sige, sit eget afsæt. Finde ud af, hvordan lærer jeg bedst? Hvad er det for nogle sætninger? Hvad er det for nogle forudsætninger, der skal være til stede? Lærer jeg bedst ved at bruge øjnene? Eller er det ved mine ører? Eller er det ved at mærke? Som regel så har vi jo noget af det hele i os, men der er som regel også et primært indlæringssystem. At lære sig selv at lære betyder også, at jeg understøtter den naturlige nysgerrighed, som børnene de er født med. Den undren, som de har haft med sig i de første 5-6 år af deres liv. Alt det, som de gerne ville undersøge, da de var 4 år, da de var 5 år, at vi kan sørge for i skolen at give mulighed for det. Skolen er ikke et sted, hvor der bliver givet svar, men skolen er et sted, hvor man kan stille spørgsmål og kan finde svar. Der er sammen med en læsemarker lige nu. Sætter jeg sammen med læsemarkeren, snakker læsning. Der er masser af situationer, hvor det giver god mening, at alle 25 børn de er samlet, men der er bestemt også langt, langt flere, hvor det ikke giver mening, hvor der er nogen hold, der er sammen, eller nogen, der arbejder alene, hvis de virkelig skal rykke i forhold til deres egen læring. Men den gamle lærer, som formidleren, som præsten i kirken, hvor klassen sidder på rækker og glor hinanden i nakken, det jeg kalder for røv til bænk undervisning, den holder ikke med det. Det er slut. Så passer det til jeres læsehjerner. Ja, det er den serie. Vi skaber en ramme for børnene. Og der, i den der ramme, der kan så være noget, der hedder nogle skal-ting, og så er der noget, der hedder nogle kan-ting. Og skal-tingene forklarer vi børnene, hvorfor de er der, hvad er målet, og hvordan skal vi arbejde derhen. Og så kan de have nogle forslag til, hvordan de bedst kan arbejde med det. Nogle vil gerne arbejde alene, og nogle vil gerne arbejde i marker, andre vil arbejde i grupper. Og det er meget forskelligt, også alt afhængig af, hvad det er for en type læringssystem, man har med. Vi har alle sammen nogle forskellige måder, som er de optimale for os at lære på. Nogle af børnene kan godt lide, at der skal være meget ro omkring dem. Nogle af børnene kan sagtens klare, at der for eksempel er sådan lidt arbejdsuro i baggrunden. Andre vil gerne arbejde i lange stræk og fordybe sig, andre skal have det sådan kørt op i nogle små bidder. Så det er meget individuelt. I dag er det kampen om kompetencer, der er gældende for, at man, tror jeg, kan få et uddannelsesliv, et rigt liv, et liv, der er spændende. Hvem ønsker ikke det? Og der er måske lidt mere kød på den rolle, som du tror det. Jen? Jeg synes, det var godt. Alle vil gerne lære. Alle vil gerne blive dygtigere. Det føler jeg også er min opgave, og det er også hjemmes opgave at støtte. Fordi samtidig har det jo været en krævende opgave at omstille os. Der er jo ikke noget sværere end at lave vaner og den slags ting om. Jeg ved, men det ved jeg bare, og det kan man jo ikke tillade sig at sige, alt er jo tilbage. Men jeg ved, at de børn skal være medbestemmende om, hvordan en skole skal drives, hvis den skal drives. Børn kommer med så mange forudsætninger i dag, og de er i de mindste klasser i et aldersspring på op til adskillige år inden for den samme klasse, som gør, at det er utænkeligt, at alle børn på samme tid vil få en positiv indgang til det at lære. Jeg synes, det er spændende,
at være med til den her anderledes undervisningsform. Det er noget, vi skal vende os til selvfølgelig, og vi bliver bedre og bedre for dag for dag, som tiden skrider frem.